Idioter! Vi kan ikke se kampen! Det er ikke det, vi kommer fra. Alle er bare turen. Jeg kan bare lige træne, at han går på griner. Jeg kan ikke se kampen. Jeg kan ikke over bolden er. No! Hvor lang tid var det? Jeg ved ikke. Nogle gange var længere tid. Nogle gange ikke skåret. De er ikke skåret nu, så det var også lang tid. Hvor køber de den hen? Hvad? Hvor køber de den hen? Ultrashop inde på nettet. Tog i forvejen, jeg kan ikke sige en skid. Du får blive lagt over i siden. Og så får de Det var 4 lys.